Hej og velkommen til denne her video. Jubi! I dag skal jeg lave en video, som Gex han laver rigtig mange videoer af, og det er, at jeg skal ned og pante. Jeg har en masse flasker, som I kan se her. De står under mit køkkenbord. Jeg har en stor sæk der, og så en lille sæk der, og så lidt flere der. Og så, jeg har ikke flere her i, fordi dem har jeg fået drukket. Så dem skal mig og mor ned og så pante her i dag. Så det skal nok blive mega fedt. Og så her senere i videoen, så kommer der en lille unboxingsvideo, for jeg har lige modtaget en pakke fra Toman. Et nyt XLR-kabel til min mikrofon, som der er lidt længere, men det kommer jeg til lidt senere i videoen. Og så vil jeg sige tusind tak til dig, Helle Dalfors, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og så vil jeg også sige tusind tak til dig, Mike Hansen, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til dig, Christian Jacobsen, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Og så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til dig, Nick Foged, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder også rigtig meget for mig. Og så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til dig, Maui-SC, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder også rigtig meget for mig. Så hvis du vil poppe op ligesom hende, så er det eneste du skal gøre, det er at gøre den røde subscribe-knap grå og trykke på den lille ringeklokke, fordi så får du notifikationer hver gang jeg uploader en ny video, og så vil det gøre mig rigtig glad. Så tusind tak skal I have. Så er bilen læsset med flasker, kan I se her. Der er en stor sæk lige der, så nu er det på vej hen til Menu, og så skal der eddermame pantes, og så skal der købes nogle nye drikkevarer og alt sådan noget, så det skal nok blive fedt. Det bliver spændende også at se, hvor mange penge jeg får ud af alle de her flasker her. Jeg har jo næsten 2 sække fulde, så det bliver spændende. Så er vi kommet frem til Menu, og ja, både min mor har en pose flasker, og jeg har en kæmpe pose her, kan I måske se. Så det kommer til at tage noget tid, men det bliver nu er spændende. Så er vi kommet hen til flaskeautomaten, og nu er det lige den her pose fast, og det var med bunden fast. Og så skal de bare lige ind. Og så den lyser, når de kommer ind, kan I se. Sejt. Stor flaske. Ja. Nå. Der er mange flasker. Nå ja, jeg skal løfte den ind, det glemte jeg lige. Hold da op. Nå ja, der er også colaflasker her i. Fuck. Så er den vist tom. Ja, yeah, så er den her tom. Så kan man se her, hvor meget jeg er oppe på og sådan noget. Jeg troede, man skulle trykke. Hvorfor kom der så sådan en ud der? Nå, den troede. Nå. Hold da op, så er der en kæmpe sæk tilbage. Man kan godt nok se, at jeg har et stort forbrug af iste-flasker. Nogle af de har forbrug af sodavand, jeg har forbrug af iste. Var det de her små flasker, du mente, man blev fedtet af? Var det de her små flasker, du mente, man blev fedtet af? Nå ja, det var en kæmpe iste. Den begynder da at blive lidt slam. Det var nemmere. Nå. Jamen, det er jo også den største sæk, jeg har. Nå. Kan den så ikke læse det, hvis den kommer ind med proppen først, eller hvad? Nå. Det er sjovt, man kan høre, når de bliver kvæst. Det begynder der at tynde ud i det. Så mange her er der tilbage. Nå, så kommer den op på 200 sikkert.
Jamen, så nærmer vi os også de 400 eller 300 eller. Fedt, der er stadig en lille del tilbage. Men det hjælper på det. Det var vist den sidste. 222 kroner kom jeg op på i den her omgang, så det var da mega fedt. Nej, så har jeg fået pantet alle mine flasker, og det endte op i 304,5 kroner. Så nu skal vi ind for at se, hvad jeg kan få for dem og sådan noget, så det skal nok blive fedt. Allerede. Julesmåkager og julekalender. Juleslik. Ja. Ja, vi tømmer hylden. Prøv lige at kigge lidt rundt. Ja, det var 10 eller hvad? Det var 10, så er der lidt flere. Det er simpelthen tømt hylden. Er det der ikke i? Jo, men den her, hvor der er det tilbud. Nå, hold da op. Så er den der hylde, der er tømt for de iste, jeg har taget, de ligger ned i den der kurv der. 10 af sådan nogle iste, så det var da mega lækkert. Nej, det er ikke den. Det er hvad der er. Nå, må jeg lige se den der røde en igen? Jamen det kan da godt være, at det er den der er rød, bare at den har fået. Ja, det tror jeg faktisk det er. Den har fået et nyt logo, fordi før der var det sådan en vulkan. Nu er det sådan en melon, det tror jeg også den anden den var. Det er sådan noget citron noget. Det er faktisk ikke den røde. Nå. Den er ikke åben. Nej, det er den der. Nå. Jo, den røde. Prøv lige at dufte til den. Dufter den normalt? Ja, prøv lige at trykke den. Prøv lige at sådan. Det er den røde, kan I se. Den som jeg godt kan lide, så det er fedt. Okay, de kommer jo på tilbud en gang imellem. Ja. Vil du købe 2? Jo. Det var vist det. Altså, der var kun 2 her. Nå, ja okay. Nå, sådan nogle. Nogle store nu. Ja, hold da op. Ja, du skal nok holde øje med, når de kommer på tilbud. Ja, jeg filmer lige. Så har vi været inde og handle, og der er både lidt i min taske bagpå og lidt i mit skøde her. Og det var fedt nok, fordi selvom jeg handlede ret meget, så fik jeg ret mange penge tilbage. Så det er da altid fedt at få penge tilbage, så det var mega fedt. Så meget har jeg simpelthen købt, at min kørestol den kan stå på baghjul, fordi tasken den er så tung. Så ved man, at man har handlet meget ind, at man kan se det på den måde. Så har jeg været inde og pant, og jeg har fået købt en masse ting, noget sæbe og noget mere iste og sådan lidt af hvert. Og jeg fik jo penge tilbage, 154,5 fik jeg tilbage. Så det var da mega fedt, at jeg fik penge tilbage for at handle. Så er jeg kommet hjem fra at have pantet en masse flasker, og ja, så købte jeg en masse ting, og alle de ting, de står her på køkkenbordet nærmest. Jeg købte en masse flasker iste, kan I se. Jeg købte 10 flasker iste, og så købte jeg 2 flasker shampoo til, når jeg er i bad. Af det der rigtig gode shampoo, som der er rødt, som der dufter rigtig godt, og så fik jeg jo penge tilbage, så det var mega dejligt. Og så har jeg jo fået en pakke fra Toman, et nyt XLR-kabel til min mikrofon, kan I se. Den ligger lige på min sofa, så det bliver rigtig dejligt, og især også fordi det XLR-kabel, jeg har nu, det er 3 meter, det XLR-kabel, som jeg har nu. Så det vil sige, at det kabel, det når tværs over mit skrivebord, kan I se. Min mixer, den står der. XLR-kabel går fra mixeren, og så helt op til min mikrofon, og så jeg kan jo ikke lægge den bag mit skrivebord, fordi det er ikke langt nok til det der kabel her. Men det er det, som jeg har købt. Men det er det kabel, som jeg har købt, fordi det, som jeg bruger nu, det er 3 meter, og det kabel, jeg har købt, det er 6 meter. Og ja, jeg ved godt, 6 meter, det er for langt, det er det også til mit skrivebord. Men der var en lille idé, siden at jeg købte et på 6 meter, fordi når jeg flytter i min egen lejlighed, hvor jeg får mere plads og sådan noget, så køber jeg et skrivebord, der er større. Og så har jeg bare købt et på 6 meter, fordi så skal jeg ikke købe et nyt XLR-kabel, som der er længere. Altså købe et XLR-kabel for 3. gang, som der er længere. Så nu har jeg bare købt et på 6 meter, fordi så er jeg i hvert fald sikker på, at når jeg får købt et nyt skrivebord, når jeg flytter, så har jeg plads til det. Så det ligger i denne her papkasse her fra Toman. Kan I se her? Toman. Så det vil jeg lige få åbnet også af min mixer og alt sådan noget, så det skal nok blive fedt. Det bliver i hvert fald dejligt, fordi så rager jeg ikke min hånd ind i XLR-kablet, hver gang jeg sådan bruger min mus, fordi min mus, den er jo der, hvor XLR-kablet er, så hver gang jeg bruger min mus og sådan noget, og det gør man jo tit, når man bruger sin computer, så rager min hånd, støder min hånd og arm på det XLR-kabel, og min mus kører ind i det, og alt sådan noget irriterende noget. Så det er ret irriterende også, når jeg skal skifte batteriet til min høretelefoner, og så
kommer det også i vejen, det kabel. Så det er rigtig fedt. Eller det er rigtig irriterende, så det bliver dejligt, når det bliver skiftet. Så lad os få åbnet det her XLR-kabel her. Hvordan gør jeg så lige det? Gør jeg sådan der? Jeg skal lige passe på, at jeg ikke... Ja, for helvede, det kan man ikke. Sådan der måske. Sådan der. Jeg skal bare lige finde den rigtige ende. Jeg skal godt lige klippe den herover, fordi det er bare en seddel. Så er den åben. Der er sådan noget her. Det skal bare væk. Sådan der. Og så er kassen tom. Eller der er jo lige, som der altid følger med, en brugsanvisning. Og når det er fra tomaen, så er det jo bare tegnet på. Det er ret vildt, men det skal jeg ikke bruge til noget, fordi jeg er klog. XD. Så det er dejligt langt. Men er det ikke en anden favorit end det, jeg har nu? Det er i hvert fald lidt tyndere, tror jeg. Eller det føles i hvert fald anderledes end det XLR-kabel, jeg har på min mikrofon nu. Men det er jo lige meget, så længe det virker, så gør det jo ingenting. 6 meter langt XLR-kabel med hand- og hundstik. Det ene stik, det her stik her, det skal proppes i min mikrofon. Og det her stik skal proppes bag i min mixerpult, som der kan komme signal, som jeg kan bruge min mixer. Og det er mere end rigtig langt, det her kabel her. Så det ved jeg i hvert fald, det passer i hvert fald meget godt. Så jeg vil lige få skiftet det gamle ud med det nye, som der er på 6 meter. Så vender jeg tilbage, når jeg har fået det skiftet ud. Så har jeg fået disconnectet min mikrofon til min mixer, kan I se her. Sjovt nok, fordi disconnected, fordi jeg har pillet kablet af, kan I se. Det her, det er det gamle kabel, det er 3 meter, kan I se. Det er ikke så langt. Og så det her, det nye, det er 6 meter. Og det er anderledes, det her kabel. Det føles sådan lidt mere gummiagtigt, og det føles så sådan lidt mere tyndt i det, kan I se. Det til venstre, det er det gamle, og så det til højre, det er det nye. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Det til højre, det er det nye, og så det til venstre er det gamle på 3 meter, og så det nye, det er på 6 meter, så yes. Så det vil jeg lige få sat til, som jeg kan få sat min mikrofon til igen. Så har jeg fået sat XLR-kablet til min mikrofon og min mixer, og der er lyd igennem, så det er mega fedt, men det er jo 6 meter, så lige nu, indtil videre, så ligger det bare og flyder på gulvet, kan I se. Det skulle nå her fra min mikrofon, og så om bag min mixer, altså sådan der om bagpå, og så er der alt der tilbage, alt det røde, kan I se. Så ja, men ellers det ser rigtig fint ud, og det er jo tyndere, så det fylder ikke så meget, lige så meget her, som det gjorde, som det andet, som mit gamle kabel det gjorde. Det ligger lige her, mit gamle XLR-kabel, så det er mega fedt, men jeg kan jo ikke bare binde kablet op, ligesom som jeg har gjort under mit skrivebord, som med at lave kabelmanagement med det her XLR-kabel, fordi det er jo et lydkabel, der skal komme lyd igennem, og det kan jeg huske fra der vi var nede i Hi-Fi-klubben i Frederikshavn for at købe et anlæg til min far, at der fortalte ham der manden, at hvis lydkablerne de ligger sådan, de er bundet op, og de er krøllet sådan lidt sammen og sådan noget, så kommer der ikke et særligt godt signal igennem, så de skal helst ligge sådan lige rækker, indtil at det ikke kan ligge der mere. Altså sådan lige som det ligger i lige baner, sådan det ligger sådan lige som det ligger strækt ud kablet, så jeg kan ikke bare proppe det op under mit skrivebord, op under min forlængerledningsholder og sådan noget, så det må jeg lige finde ud af, hvad fanden jeg gør med det, indtil jeg får købt et større skrivebord. Så ja, men det er da fedt, at men nu har jeg da fået et nyt XLR-kabel, så nu får jeg ikke problemer med at stå ind i det hele tiden og sådan noget. Og lyden, den gik bare igennem lige med det samme, kan I se. Jeg er inde i OBS nu, og det er min mikrofon, kan I se. Når jeg snakker, så kører den der grønne streg op og ned, så hvis jeg tager den helt hen til munden, så kan I godt se, at så kommer stregen næsten helt op til det røde, men det har jeg så sørget for, at den ikke kommer over det røde felt, så næsten i hvert fald, for ellers så kommer det til at lyde forfærdeligt. Og så har jeg lige sat nogle filtre på min lyde inde i OBS. Det er en smart indstilling, der er i OBS, så det er rigtig nice. Men jeg skal lige have fundet ud af, hvad fanden jeg gør med det her XLR-kabel, der ligger nede på gulvet hernede, fordi det kan jo ikke ligge sådan her hele tiden. Og i hvert fald ikke, når min robotstøvsuger skal støvsuge, fordi så kører den bare ind i det og sådan noget. Og så kan jeg komme til at støvsuge der, så det skal jeg lige have fundet ud af, hvad fanden jeg gør med det. Jeg kunne jo bare hænge det bag på min mikrofonarm, så den kører det langs med. Der er jo sådan nogle holder til at holde ledningerne med og sådan noget, så det må jeg lige finde ud af, men det virker det. Og nu skal jeg ikke bøvle med hele tiden at støde ind i kablet, så det er mega lækkert. Så har jeg fået skaffet det der XLR-kabel lidt af vejen, eller gjort det lidt usynligt i hvert fald. Og jeg endte med den der løsning med, at noget lidt af kablet, det hænger sådan lidt, kan I se her. Det skal lige have smidt lidt under mit skrivebord, og sørge for, at der er god nok kabelføring til hertil og sådan noget, til når jeg justerer på mikrofonen og kører den frem og tilbage og sådan noget. Men ellers så har jeg hængt kablet op bag min computerskærm, kan I se her. Der er jo så nogle ledningsholder til, så der var lige præcis plads, fordi det heller ikke er så tyk som det andet kabel, så det var da dejligt. Og så her om bagpå og sådan noget, og så ligger resten af kablet bare her, fordi bare ligger der, og så ligger og flyder lidt, fordi jeg ved sgu ikke, hvor jeg ellers skal gøre af det. Og det er også det der med, at det skal jo ikke ligges helt hulter til puller, fordi så er signalet ikke særlig stabilt, som hvis det ligger sådan mere lige-agtigt, eller sådan i hvert fald. Så ja, så det
Dejligt, jeg skal lige have gjort det her med kablet, det kom lige over på den forkerte side af armen, så ja. Så har jeg fået vendt XLR-kablet, så nu vender det den rigtige vej, og det er sådan her, det kommer til at blive, indtil jeg får købt et nyt skrivebord og sådan. Men det ser også rigtig flot ud. Prøv at se her. Og lyden, den kører bare super godt, så alt det kører bare som det skal. Det er mega lækkert, men det jeg simpelthen bare gjorde, det var, at jeg tog armen op af den her fod her, og så bare tog kablet ned under foden, eller nedenunder den her stang her, og så på den her over på den her side her. Og så har jeg lige gjort, så man næsten ikke kan se kablet. Kablet, det, hvis man kigger godt efter, så kan man lige se et lille stykke af det røde kabel, og så ellers er der en masse derovre. Men ellers så ligger det bare langs med her og sådan noget, og lidt nedad og sådan noget, kan I se. Så ja, kan I se her, og så med alle farverne og sådan, det ser rigtig godt ud, synes jeg. Og så når jeg flytter i en rigtig lejlighed, hvor jeg får fat i et større skrivebord og sådan noget, så kommer jeg til at bruge mere kablet jo, og så kan jeg få mit kabelmanagement til at se lidt bedre ud og sådan noget. Så skal jeg nok have nogle længere DisplayPort-kabler til at forbinde min computer til min computerskærm. Eller måske fordi det skrivebord, jeg kommer til at købe, det bliver så stort, at jeg kan have alt mit udstyr på, altså alt det her. 3 skærme, mus, tastatur, mixer, alt sådan noget musemod. Og så bliver der også plads til, at jeg kan få min computer op og stå på mit skrivebord, fordi det ser rigtig fedt ud, og især efter at jeg har været hjemme på sommerferie hos min far, der havde jeg jo min computer op og stå på der skrivebord her, for der havde jeg kun én computerskærm, og det så bare mega fedt ud, og så kunne jeg også få noget ud af at se ind i computeren, sådan med se alt hardwaren og lyse noget bedre, end hvad jeg kan nu, fordi den står dernede, og så ja, så det glæder jeg mig rigtig meget til, når jeg kan få min computer op og stå på min skrivebord, så ja, det ville jeg også godt kunne, hvis jeg kun havde 2 skærme, men jeg har 3, og det er dejligt, så ja, men det glæder jeg mig rigtig meget til, når jeg får købt et større skrivebord, så kan jeg få min computer op og stå på min skrivebord, så får jeg mere plads, så får jeg brugt mere af det her XLR-kabel, som der er 6 meter, så ja, og det der 3 meter XLR-kabel, der er bare smidt ned i, jeg har sådan en skuffe inde i min stue, hvor jeg har alt muligt sådan kabler og forlængerledninger og alt sådan nogle ting. Det er nu meget rart at have. Så hvem ved, måske kommer jeg til at bruge det XLR-kabel på et andet tidspunkt til noget andet hardware eller sådan et eller andet sjovt noget. Hvem ved, jeg må hellere gemme det, for det kan jo være på et tidspunkt, at jeg kommer til at skulle bruge et XLR-kabel til. Så ja. Nå, men det var da mega fedt, at jeg fik det her XLR-kabel til at virke, og det ser bare brandgodt ud, nu når det ikke ligger tværs over mit skrivebord, så skal jeg heller ikke støde armene på det hele tiden og sådan noget. Så ja, så det er mega fedt. Nå, men det var simpelthen alt for den her video her. Jeg har fået pantet en masse flasker, isteflasker, colaflasker og alt sådan noget. Sjovt nok, at jeg skulle pante sodavandsflasker, nu når jeg ikke selv kan lide sodavand og sådan, fordi der er brus i. Men det er til, når jeg har haft venner på besøg, som dengang Julius og Chris Ross, de var på besøg. Og der jeg havde Kevin på besøg, der købte jeg også cola. Eller det gjorde min mor, så ja. Det er derfor, jeg har haft colaflasker og sådan noget, så ja. Nå, men hvis du godt kunne lide at se med i denne her video her, hvor jeg panter en masse flasker, og jeg laver en lille unboxing, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej!